Hej, velkommen til. I dag skal vi ind og kigge på Danmarks Radios hjemmeside og se hvordan vejret bliver i dag. Vi starter med at gå ned og åbne vores browser hernede i Safari. Trykker der. Så fører vi vores pil her op i adresselinjen og skriver dr.dk. Trykker enter. Tada! Der kommer Danmarks Radios hjemmeside. Men her står ikke vejret nogen steder. Jo, det gør der lige præcis der. Så trykker vi der. Og hvad ser vi her? Der kan vi se, at vejret i København i morgen bliver der overskyet og 19 grader. I Aarhus bliver lidt koldere. Aha. Til gengæld får de lidt sol. Men her kan vi læse en masse om vejret i Danmark og om vejret i resten af verden. God fornøjelse. Du tænker på andre hjemmesider? Ja. Men det er rigtig en god idé at lave sådan en introduktion til gode hjemmesider, ikke? Så kan man, altså bold.dk for eksempel, hvis der er nogen, Ja. selvfølgelig ikke alle, der synes den er god, men det kunne man... Safari den er sådan set god nok til de her